Hej, mit navn er Lykke Mose, og jeg er erhvervspsykolog og konsulent i Perspektivgruppen, hvor vi arbejder med organisationsudvikling. I den her videoblog der vil jeg dele et par tanker omkring det at udøve kontrol som leder, fordi der er mange ledere, der har forbundet en del ubehag og tvivl i forhold til det at udøve kontrol, og derfor får de ikke altid brugt det. Enten får de lidt set igennem fingrene med nogle ting, de burde handle på, eller også så får de ikke helt håndteret det mest hensigtsmæssigt. Jeg synes, det er vigtigt at udøve kontrol, fordi det både er centralt for at sikre kvaliteten af opgaveløsning, men det kan også være en god måde til at sikre faglig, kvalitetsmæssig udvikling. Fordi man kan justere på nogle forhold ved at forholde sig til, hvorfor tingene ikke bliver løst, som de skal. Som sagt, så er der en del ledere, der har forbundet noget ubehag ved det her med at konfrontere medarbejderne med, når noget ikke er okay. Og det kan, uanset om det er en medarbejder, der fortløbende kommer for sent, eller en projektgruppe, der ikke får arbejdet med et projekt i forhold til de deadlines, der er, eller det kan være en rapport, der ikke er udfyldt fyldestgørende. Uanset hvad, så er det vigtigt, når man som leder har forbundet noget ubehag med det her, og huske, at medarbejderne jo altså også er interesseret i en god opgaveløsning. I er ikke på hver jeres hold her. I er på samme hold. Både medarbejdere og ledere er interesseret i at lave et godt stykke arbejde. Det, der så også er vigtigt, det er, at man ikke prøver at komme over den her konfrontation ved selv at løse problemet. Eksempelvis så kunne det være, at en leder, der opdager, at en projektgruppe ikke overholder de aftalte deadlines, at hun tænker, at jeg kunne få det her løst ved at sætte en HR-konsulent ind i den her gruppe, som indpisker og tovholder, og på den måde kan hun sikre fremdrift. I stedet for at på den måde have løsningen klar i baghånden, når man forholder medarbejderne, at noget ikke er, som det skal være, så er det vigtigt at kunne konfrontere dem med det, og så bede dem om at være med til at forholde sig til, hvad man gør ved problemet, og ansvarliggøre dem i forhold til den her problematik eller iagttagelse. Og det kunne jo både være, at der var reelt tale om sløseri, og at medarbejderne skal stramme op. Det kunne jo også være, at det her projekt det faktisk er blevet planlagt dårligt i startfasen, og der er brug for nogle justeringer, for at det kan komme ordentligt i gang. Og uanset hvad, så kan man godt være i tvivl om det at sætte en HR-konsulent på, kan være det, der så sikrer den rigtige fremdrift. Så det er vigtigt at huske som leder, at forholde medarbejderne, når der er noget, man synes, der er problematisk, eller ikke noget arbejde, der ikke bliver løst ordentligt. Sådan, så de kan bringe deres faglige viden, eller iagttagelser, kendskab fra praksis i spil, og på den måde give dig som leder et bedre grundlag for at træffe en god beslutning i forhold til, hvad gør vi så i forhold til det her problem. Det var et par tanker omkring det at udøve kontrol som leder. Jeg håber, det var inspirerende. Hvis det har givet anledning til spørgsmål eller kommentarer, så hører jeg gerne fra dig på lykke@perspektivgruppen.dk.